Ligesom det hjørne, vi får lavet. Vi skal sætte mig over, ikke være frødvin der. Skål til den. Glæde jul. Nå, Salane, som du kan se, så ser det ud, som det plejer. Der ligger alle mulige ting rundt i hjørnerne. Axel kommer lige løbende der. Felix er flyttet ind. Hans far og mor er i Thailand. Herude står computeren og masser af bunker af papir. Herinde er vores nye spisebord og vores ting, og det er fyldt, for jeg har lige pakket gaver ind. Og der står lige et glas rødvin til sus. Så har vi vores kalenderlys. Det står her. Og herover der er nissefar og nissemor og det store ældstyr. Så alt ligner sig selv. Køkkenet er ikke blevet ryddet op, ligesom det plejer. Drengene har ikke ordnet deres ting. Herude, som du nok kan se, går jeg herud. Der er vasketøj i store mængder, Salane. Store mængder af vasketøj og store mængder af mad. Vi bliver mange juler. I år har vi sat lys op i det lille vindue der, og så har vi lavet det til et englevindue. Det er faktisk ret flot. Det synes vi selv. Nu går vi op ad trappen. Og her ligner det heller ikke helt sig selv. Fordi vi har flyttet den der brune, grimme sofa. Og så har vi sat alle vores bøger derop. Og det er faktisk ret hyggeligt. Ellers ligner det sig selv. Der er lidt julepynt. Der er badeværelset. Det ligner også sig selv. Der står også vasketøj. Herinde på Axels værelse. Nu tænder lyset. Der ligner det også sig selv. Der ligger tøj på gulvet, som det plejer. Sengen er uret. Herinde på Holgers værelse. Der er der også. Ligner det også sig selv. Der er lige så meget Lego, som da du rejste. Ikke mere, ikke mindre. Der er lige så meget. Og inde på dit værelse, kære Salane, der er der lidt tomt. Der er der faktisk meget tomt. Se. Her. Ingen reoler. Ingen Salane i sengen. Jeg må hellere tænde lyset, så du kan se det. Ingen Salane i sengen. Det er lidt trist. Hans og mig har fået mange julegaver i år. De står hernede. Vi har fået masser af vin og julekort og champagne. Og her er adventskalenderen. Det er den 4. søndag i advent. Og det er Holgers julekalender. Den så du nok også sidste år. Okay, Holger, nu skal du... Vi ses, Salane, og have et godt nytår. Hej. Og hvad med julen? Ja, og god jul så. Så er det dig, Axel. God jul og godt nytår. Sig det ordentligt, Axel. God jul og godt nytår. Når Axel siger det noget ordentligt. Og her ligger så husen i herren i huset. Herren i huset, ja. Og det og ser Så du have en rigtig dejlig juleaften, Salane, og et godt nytår, og hils din far og mor, og hygge jer rigtig godt. Og så håber jeg, vi ses i Nice.